Giv ham et shot. Giv ham et shot. Det er præcis. Shot. Og så ned. Det skal bare lige skyde rundt. Ja, ej, fuck det. Jo, skyld. Kom nu. Det er bare lige på det værste. Giv mig shotet. Ja. Er du sønderjøde, eller hvad? Ja. Det var skuffet over dig. Det er helt vildt, du bliver ved med at se nu. Hvordan kan det være sådan en kor? Det er bare ikke kommet ud, ikke? Det er så meget. Kan I huske det i folkeskolen, ikke? Der var også sådan en pige, der så mindst det. Det var psykisk 5 minutter, ikke? Det var masken. Ej, det er meget meget det der. Det er det fandme. Ja, så gør jeg. Bil nummer 2. Du har taget det. Cirka en femtedel. Nej. Madsen, come on. Det der, det kommer fandme til så langt. Nå. Hvis vi nu kommer tilbage om 25 minutter. Nej. Der er Madsen, show. For evigt. Så møder mus her på nu. Der er både solsikkerner, nu ligger det der. Er der ikke sådan en nærings... Det kan bare slå højt i skjulsikkerner. Der er 1000 kilo juice. Ja, per gram, ikke? Hvor er det ikke givet, jeg ikke venter. Jo, vi vinder selv. Come on, Madsen! Lo! Skal han have et shot? Har vi shotglas? Madsen. Nej. Vodka, det er meget bedre til at opløse fedt. Vodka, det er bedre til at opløse fedt. Den er den der. Så ligger øl i lorten. Yeah! Oh yeah, boy! Det er klart det der. Ulefoder og russisk jord i vodka. Ej, jeg tror, jeg tager. Fuck mig, det er godt kæmpet, mand. Det er fandme godt kæmpet, mand. Jeg må lige holde kæft og lukke her. Jeg må lige Okay. Kom on, drenge. Ej, hvor er det så dårligt, mand. Ej, Hvor er det fedt. Fuck, jeg troede, jeg havde 500 kroner om der. Det kører spray herovre. Hvad virker? Ej, vil du også sige min præstation? Det bliver noget til lidt. Bare på listen. Ja, det er godt.